svisk. Vi er simpelthen tilbage her i huset, ikke? Og jeg kan huske, hvad der... Jeg ved ikke, om du kan huske, hvad der skete på sidste gang. Jeg har ikke lyst til at blive mindet om det. Lad os bare sige det. Sidste gang, vi blev et af mutanter. Jeg blev nakket. Og vi brugte 100 år på at bygge en bil, og så kom vi ingen vegne hen. Hvor skulle vi overhovedet hen med den bil, søde? Vi skulle til Svendborg, kan du ikke huske det? Vi skal ikke til Svendborg. Vi skal til jeg synes, vi skal til Svendborg, og du vil rigtig gerne til Bornholm. Nej, jeg kommer til at æde æblet. Sæsk, du skal ikke æde, hvis du ikke er sulten. Sæsk, du vil rigtig gerne til Bornholm, jeg vil gerne til Svendborg, og vi kunne ikke blive enige, så... Ja, forresten, søde, jeg har hørt, at den her bil her skulle være bedre end den anden. Okay. Jeg har hørt, at den skulle være betydeligt bedre, altså sådan... Jeg kan bare godt lide at fikse biler, sådan, altså. Sådan mere power efficient, sådan bruger mindre benzin. Power efficiency? Mindre benzin. Men hvordan kan det være, at sådan en stor truckbil bruger mindre, når den er så kæmpe stor? Det ved jeg godt nok ikke, altså... Jamen, det er lige det. Det skal du ikke spørge mig om, det mere tror du, jeg er mekaniker eller sådan noget. Og hvor er det der, den her dims, jeg har lagt heroppe, ikke? Hvor er den egentlig, skal sidde henne? Skal den sidde? Hvor skal vi have sådan en her siddende henne? Det ved jeg ikke lige, når jeg er en mekaniker. Men så er der også en trailer. Skal vi tage den med? Nej, jeg tror, traileren den fylder. Der er meget plads i den her. Altså, vi har rigtig meget plads. Jeg tror godt, vi kan undvære den. Så du synes ikke, vi skal tage traileren med? Nej, der ligger med motoren i, fordi det er noget med, den der, den skulle kunne bruge den. Har du manual? Har du guiden? Nej. Måske skal du have guiden, før du putter noget i bilen. Okay, det havde vi aldrig gættet. Havde vi ikke det? Er vi ikke big brain nok? Okay, prøv at se. Hvor tror du motoren skal sidde? Den skal sidde der. Hvordan skulle vi nogensinde have regnet det ud? Yeah. Og så lægger vi benzin i og... Perfekt! Så er vi kommet ud på en lang tur! Ved du hvad? Vil du fylde ting op i bagenden? Vi skal have banan. Hey, der er en benzintank. Sis, der er banan. Ja, ekstra benzin. Sisk. Ja, det hørte jeg ikke. Sisk, prøv at se den. Jeg har ikke hørt noget, hvad du siger. Prøv at se, hvor frisk den er. Ja, det er fisk til dig. Prøv at se den. Se. Der er ikke plads til bananer, søde, i den her bil her. Der er ikke plads. Er den ikke fed? Søde, der er ikke plads. Den er så syg. Der er ikke plads til bananer. Nej. Åh, det er løgn. Hvad så? Kan man... Du kan ligge en backpack på jorden, ikke? Prøv så. Hvis du trykker i, ikke? Så kan du ligge en backpack, ikke? Og så kan du tage din this item cannot be stored. Okay, så har jeg bare et den. Nå, det var synd. Så der, den er spist nu. Nå, kan ikke bare æde vores ting? Nå, ved du hvad? Jeg tror, vores bil den nok ikke bliver bedre end den er nu. Jeg vil køre nu. Jeg tager lige vores lommelygte og lægger lige backpacken, ikke? Det tror jeg, det kunne være rigtig godt. Vi har lige sådan en lille backpack. Er vi der snart? This item cannot be stored. Okay, tak. Er vi der snart? Useless backpack. Sådan der! Nu tror jeg, vores bil endelig virker. Det tog os kun et kvarter. Vi skal på et dusty trip! Vi skal til Svendborg! Yeah. Vi skal ud på eventyr! Hey, det er faktisk nattekørsel, søde! Lange eventyr. Søs, hvor meget mad har du lige nu? Jeg er faktisk lidt sulten. Nej, du vil dø af sult. Hey, der er et hus i venstre side! Hey, tror du, vi kan vise... Nej. Søde, tror du, de kan vise os vej til vores... hvad vej vi skal hen fra Svendborg? Måske. Vi kan prøve. Jeg håber bare lidt, at vi også bare lige kan finde noget, vi kan bruge til at forsvare os selv. Det kunne jeg faktisk rigtig godt bruge lige nu. Jeg er lidt sulten. Så det er fordi, du ikke spiser noget. Nej, der er folk herinde. Det er fordi, du har min mad! Der er folk herinde, så kan vi sådan... Nej. Okay, jeg tror ikke, vi må komme ind. Kan du ikke lokke dem væk? Din face er så crazy, når du dukker. Kan du ikke lige lokke ham væk? Sis, jeg kan ikke tage dig seriøst, når du dukker dig! Lok ham væk, altså dør du sult! Hvordan skal jeg lokke ham væk? Bare gå hen til ham og så sige hej. Hej! Hej. Men hvad? Har han ikke tænkt sig at nakke dig, eller hvad? Der. Tog vi ikke en banan med i bilen? Jo, der ligger en banan i bilen, du må hellere spise. Så giv mig banan, eller så dør jeg! Det er ikke mit problem, du går og spiser den! Mit hunger er en lige nu! Gud, der ligger en banan inde i... Der ligger ikke en banan, der ligger en lommelygt. Hvor er min banan? Jeg dør snart. Hvorfor river du også på døren af? Altså? Jeg er desperat! Altså, der er en hus herovre. Der er et lille hus. Det kan være, der er mad derovre. Hvis de har banan, så please spørg dem, om de ikke kunne give en til mig. Er der mad derude? Hvorfor er der mutant overalt? Man kan jo ikke få fat i noget som helst. Hvordan har jeg tænkt mig at få noget, når der er en mutant, der står og camper ved ens hus? Hvad? Jeg døde sult. Jeg har rejst engang 1 kilometer og døde. Jeg forstår bare ikke rigtigt, hvordan... der er en pistol inde i det hus her, men hvordan skulle vi have kommet ind og fundet den? Ha? What am I not getting? Hvor er vores default våben eller sådan noget? Vi mangler et eller andet at slå sig op ned med. Hey, du er også død.
Wow, ej, hvor nice, far. Oh my god, vi døde sammen. Du har stået besties. Besties, vi døde sammen. Okay, sød, ved du hvad, nu synes jeg, at vi gør det her. Jeg ved ikke rigtig... Du synes ikke, vi gjorde det før? Jamen, jeg ved ikke, hvad der skete. Du døde sult. Jeg var meget sulten, så den her gang, der tager jeg altså min banan og mit æble med, ja, og du spiser ikke mit æble den her gang. Jeg skal nok lade være med, jeg skal nok være sød. Ved du hvad vi gør? Jeg har en idé, søde. Nej. Når jeg knipser med fingrene, så har vi fikset den her bil, okay? Okay. Men så alt det, vi lige har lavet her, er slet ikke med, eller hvad? Jo, det er det. Så det var en rigtig, rigtig dårlig edit. Det kan det også godt være. Det er bedste edits EU. Det er også fint. Hvad er det der på toppen? Hvorfor ligger der en lever på toppen? Det er en lever. En lever? Det ved jeg ikke, hvad det er der. Kan du ikke... Vent. Prøv at gå ind i bilen igen. Det er dit hår. Hvorfor er det, skulle du komme tæt på mit hår og kalde det for en lever? Dit hår ligner lever at sidde. Du lever på steg. Step the pedal to the... Step the metal to the pedal. And go, yes. Forhåbentlig er de her naboer, vi altid kører igennem, ikke nær sådan nederen om dagen. Ja, måske lidt mere om natten. Jeg håber lidt, det er. Altså, jeg holder stadig på, at du skal prøve at være lokkemad, søde. Og så finder vi et våben. Mig? Ja. Ligner jeg lokkemad? Vi leger den her billeg. Ja. Jeg ser noget, der er... lad os se. Jeg ser noget, der er gult. Sand. Lige præcis. Din tur. Jeg ser noget, der er... gråt. En sjæl. What? Nej! Sten! Ja, nej. Hvad så? Hvad er ellers gråt i det her sted her? Motoren. Nej. Lygtepæle. Nej. De der stænger. Nej. Hey, der er noget over i højre side. Så, hvad er grønt? Don't leave me hanging! Vejen! Ja! Nå. Jeg ved ikke, det er lige sådan en kirke, det her. Hvor så fancy det ud. Hey, så tror jeg, det er et godt sted. Så må det være et godt sted. Godt, lad os gå ud og se, om der er noget spændende. Der plejer tit at være brød sådan nogle steder. Der er mutanter. Jeg tror, jeg kan se en pistol. Nej. Står jeg forvirret. Okay, skal jeg lege størrsælger? Står jeg forvirret. Så går jeg ind rundt om. Jeg tror, der er ikke en bagdør. Okay, jeg står foran døren. Synes det er lidt intimiderende, at jeg bare kan se den der hat foran mig. De løber efter dig! Bum! Du fik dem! Du er de alle? Ja! Jeg har en pistol! Du fik dem! Jeg har en gun! Jeg har fundet en donut! Vælde. En donut! Det har set godt ud! Du kan vende pistolen rundt! What? Jeg tror, du kan... hvis du ikke tænker dig om, ikke, så kan du gøre sådan her. Okay. Please ikke gør det. Hej, søde. Hey, vi har faktisk pistol nu. Hvad sker der for det? Lol, heldig. Jeg fik en donut, så jeg er ikke sulten. Hvad er der ellers at loot herinde? Der er en... Hvad er det her? Hey, der er den der kapsel. Hey, jeg fandt en coin. De der kapselcoins. Der er mønter. Mønter? Der er spraymaling! Det er lille spraymaling! Så, bil! Ja, lad os spraye bil! Lige præcis, jeg tænker bare det samme. Bil! Jo, jeg hørte det! Der bliver det! Yeah! Det bliver lille! Der er ikke mere spraymaling. Det er også fint nok. Den er blevet så smuk. Den er så smuk mega nu. Smuk. Jeg tror faktisk, det er en bedre motor. Problemet er, at den bruger diesel, så vi kan ikke rigtig bruge den. Men vi kan tage... Skader den ikke miljøet lidt mere? Den har ikke noget partikelfilter. Det kan jeg godt sige, at den ikke har. Det er nemlig lige det, jeg tænker. Men er det så god at sætte på? Jeg tager den med. Okay. Tror du, vi har det hele med? Tror, vi har det hele med. Okay. Vi har i hvert fald også en pistol nu, så nu har vi en gun, og det er godt. Okay. Jeg har også lagt pistolen i siden af bilen, så jeg håber, at det hele går godt. Og nu er vi klar til, når der kommer nogle andre, der prøver at være nogle små banditter, ikke? Blaske. Højre side, søde. Prøv at se, hvad der er i højre side. Hvad? Der er noget kæmpe stort i højre side. I højre side? På min side? Er du sikker på, at der er noget der? Der er et eller andet derovre. Se, der er et eller andet. Er det ikke bare et bjerg? Nej, men det ligner noget større end et bjerg. Hvis vi kører efter et fatamorgane lige nu. Nej. Det er et eller andet sejt. Hvad er det her, du har fundet? Se, hvad du får os ud til. Det her er jo slet ikke noget, vi skulle bruge til noget. Og se, der er jo værdiløst. Det er bare et bjerg. Og se, nu har vi spildt værdifuld benzin. Det kan være, vi faktisk er i Bornholm, og det faktisk bare var den store klippe. Undskyld. Det var rockestenen. Det var rockestenen. Jeg er ked af det. Jeg troede, vi var til ved Svendborg. Der er et hus til højre. Var det der, vi har været? Nej, fordi vi kom ikke væk. Er det det samme hus? Det kan ikke være det samme hus. Det er mærkelig arkitektur, de har herovre. Det er meget den samme stil, så lukker vi lige. Så, ved du hvad, og så tager vi lige... NO!
Nej, hvor går den? Nej, er den væk? Nej, du har ikke mistet vores pistol, vel? Jeg tror, måske var det en dårlig idé, at jeg satte den på ydersiden af bilen. Jeg tror, den er fløjet væk. Jeg ser lige, om der er noget herinde. Kan vi ikke lige se, om der er tosser herinde? Der er en fyr! Ja, der er en fyr. Okay, der så er jeg står her, dig højre. Okay. Bare skynd dig, sød. Skynd dig. Jeg gør det. Nej, der er også mutant op bagved! Sød. Hjælper. Okay, jeg løber over til dig. Jeg får dem til at løbe efter mig. De kan ikke... Nej, for... Yes! Jeg løber over, Døg! Nej, det virker ikke! Så du skulle nødt til at få ham den anden også. Jeg kan ikke gøre det. Den anden også? Ja, du er nødt til at have dem alle sammen. Oh my god. Så du går rundt om huset? Jeg har ham indenfor. Han decoyer lige nu. Okay. Kan du ikke lige få ham mere over siden? Kom så, fyr. Fyr. Nej, han løber efter dig. Hey, fyr. Løb efter mig. Du skal forbi mig først. De er uhyggelige. Nej, fyr. Løb efter mig. Hvordan er jeg med bowlingkugle? Jeg synes, det her er uhyggeligt. Jeg tror ikke, det her hus er nemt. Alle bare ud i siden! Sid! Hjælp mig, sgu da! Lad os komme tilbage til bil! Lad os tilbage til bil! Hvad skræt over? Han var på vej ind i bilen! Han er ikke nogen. Jo! Nej! Sæsk, de er lidt lige om bag os. Nå, okay, det kan jo godt være, de er der. Jeg ved godt, vi ikke har sidespejl i den her bil. Det er ikke sådan, jeg bare skriger ud af ingenting. Jeg tror ikke, det var noget. Jeg kan bare godt lide at skrige. Jeg tror ikke, det var noget. Jeg tænkte bare, du var skør i bolden. Der er noget foran. Der er et eller andet foran. Jeg kan godt se, der er et eller andet spændende. Der er et eller andet, ja. Nu skal du bare se løjer. Det her er virkelig en rejsesød. Det er en jordomsrejse, og det er... Det kan du tro, det er. Det er helt romantisk, ikke? Ja, det er mega romantisk. Se, der er allerede en zombie derovre, der sidder og hygger sig og sådan en gang. Ja, der er. Så passer det, så kan du lige være lokket med. Sådan der, nu skal du også se løjer. Så sætter vi lige lokkemaden udenfor. Prøv at se. Sådan der. Så kan du, se, nu kan du lige gå og sige hej til Sami. Hej fyr. Hvad så er du? Jeg håber, du er den eneste. Har du nogle venner? Nej, han løber ikke efter dig, vel? Ja, nej, han står og hygger sig med dig. Ja, nej, der er en til for! Nej! Hey! Er du okay? Skal jeg gå? Hvor er en økse? Jeg har en økse, så nu nakker jeg ham. Hvordan nakker jeg ham øksen? Nej. Jeg er død! Hvorfor er en økse så dårlig? Søde, jeg vil avenge dig. Jeg tager hævn! Jeg kan ikke engang prøve at åbne en dør! Kom nu! Jeg har øksen. Jeg tager øksen. Jeg fik ham. Okay, jeg trykker free revive. Yippie! Jeg ved ikke, hvorfor vi havde en free revive. Den har jeg brugt. Sådan en blæser. Vi kommer virkelig til at overleve. Okay. Der er en zombie udenfor. Hvordan slog du ham ihjel? Jeg brugte bare øksen. Jeg tror, jeg havde den bare i hånden og stak. Ups, jeg kom til at fjerne døren. Nej! Jeg dø igen! Så hjælp mig! Ej, så please. Ikke dø igen! Nej! Nu kan sådan, vi overleve igen. Luk døren. Nu kan vi endelig komme til Svendborg. Der er en hyggelig hytte derovre syd. Men hvad er det? Er det en benzintank? Eller hvad er det der? Det er et godt spørgsmål. Der er også en zombie der. Er der det? Ja, det er hvad der. Hvis du rykker bilen tættere på, så jeg kan decoye fra bilen af? Eller... ikke? Okay, så. Nej, okay. Jeg tager en økse med. Der kommer en til siden! Og... hvad er jeg vidne til at se lige nu? Ja, fik ham! Kan du lære det? Okay, jeg bruger min charme, okay? Okay, er du klar? Okay. Stil dig lige derude, så han ikke ser dig, men kun mig. Så bruger jeg min surprise charme. Surprise attack. Okay. Special delivery, der er pizza! Ja? Ja? Du bestiller pizza? Med ananas? Din tur, Sis. Din tur. Gør det, som du skal nu. Jeg har brugt min charme. Jeg rammer min gang. Ja! Ja! Jeg fik den ene. Se, jeg vidste, der er jeg en til, men jeg tror, han sidder fast i den der dør der, for der sidder en åh, det kan jeg se. Jeg kan se ham der. Han har lavet noob. Han har virkelig lavet Roblox noob. Jeg har næsten nappet ham. Jeg har næsten nappet ham. Så skal lige have øksen. Det er lidt en mærkelig måde at holde en økse på, men altså, det er sådan der. Du har ham næsten. Yes!
Perfekt! Åh, vi fik ham. Nu kan vi pille den der dør af, eller bare lige kravle her. Eller bare gå igennem. Det kan vi også godt. Masser af myrer. Jeg vil også have den. Der er også en økse mere. Endnu en økse. Så kan vi begge overleve. Så kan vi begge. Der er mere toiletpapir. Okay, jeg tog også et æble. Jeg har en lommelygt nu. Lommelygten kunne være nice. Jeg kan godt lide, der er mange lommelygter, der egentlig er herinde. Der var mig? Jeg har også en lommelygt. Det var et godt sted, det der, faktisk. Hvad er det her? Der er en pind. Oh my god! Yeah, what's so? Sådan der. Mange tak. Jeg har pyntet jeres hus, så håber jeg, I kan lide det. Det er faktisk fedt, så det er faktisk vores signatur, hver gang vi har overtaget et sted. Er det faktisk ikke mega genialt? Det er lidt nice. Ja. Ej, sød, det er godt, det her der. Ved du hvad, jeg har aldrig nogensinde følt mig så fuldendt som Home Invader. Hvor meget mad har du? Jeg kunne faktisk godt spise en der store fede burger. Hvor meget mad har du? Jeg tager en store fede burger, tak. Åh nej, der kommer tornadoen, det kan nok komme. Kommer den tættere på? Jeg tror, vi skal bare køre. Okay, hvis der er en ting, jeg ved, tornado ikke kan lide, så er det bilen. De kan ikke lide biler? Det er tornadojæger. Hvorfor kører vi så tæt på den? Vi er tornadojæger, sød! Nej, vi skal filme den! Nå, det er rigtigt, ja. Det er sådan noget, vi har. Vi skal filme tornado. Okay, to be honest, som lille æg, jeg synes tornadoer var mega seje. Jeg gik og tegnede tornadoer med øjne og sådan noget, for jeg synes, de var så seje som lille. Ved du, hvorfor du har tegnet med øjne? Hvorfor? Pas. Ja, det kan faktisk godt være! Det er på grund af... Det kan faktisk godt være! Jeg er så meget bedre med det derfor. Jeg synes, tornadoer var så seje. Du har været alt for glad for tegnefilm, til det ikke er derfor. Ja, det må det næsten være. Jeg synes, de var så seje. Har vi 5.000 meter. Det er benzin. Der er benzin. Har vi ikke brug for det? Det eneste, jeg har brug for også, ikke? Det er mad. Jeg har faktisk et ret stort problem. Hvad så? Hvor meget mad har du lige nu? Ikke særlig meget. Altså lige nu kan jeg kun se, at der står hånd. Ja, jeg kan ikke engang se gedet eller hovedet. Så har du virkelig brug for... Nej, det mener du ikke. Du har brug for mega meget mad. Er det seriøst sådan, vi slutter? Er det, at vi dør af sult? Hey, der er faktisk et, der er hus. Et hus. Hvis vi kan nå det der hus. Mad! Hvis vi kan nå det hus, så kan vi faktisk komme længere. Vi kan nå at få mad i huset. Og overleve forhåbentlig. Oh my god, skal vi ikke prøve? Oh my god, vi bliver nødt til bare at ringe på. Jeg er ved at dø af sult, bogstaveligt talt. Jeg tager skade lige nu på grund af mad. Tror du, de tager hensyn til os, hvis vi siger, at vi er hundesultne? Det tror jeg. Hallo? Husk din øks. Hej. Der er jo ikke mad herinde! Hvorfor har I ikke mad? Hvordan skal I selv overleve, mand? Der er mad. Der er et peberfrugt. Der er en peberfrugt. Nej! Dø! Der var en peberfrugt. Jeg har spist peberfrugt. Jeg er ligeglad med peberfrugten. Jeg vil have dø! Hvorfor gider han ikke blive ramt af min øks? Han har bare sagt nej til min øks. Han har bare sagt nej til det. Så, løb. Okay, lad os bare lige sætte... Du har ikke meget liv. Lad os bare sætte vores inventory igen. Sådan der. Vi skal have mad til dig. Vi skal finde mad til dig. Ellers dør du af sult, og det ved jeg, det er du rigtig god til at gøre. Ja, det er jeg faktisk. Jeg vil blive sulten. Jeg har ikke mere mad. Men jeg kan ikke få motoren til at køre hurtigere! Har vi ikke vand? Nej, det har vi ikke. Kan vi få vand fra kaktusserne? Hvorfor gider bilen ikke køre hurtigere? Jeg kan gå hurtigere der! Jeg har ikke skrevet mit testamente. Men nej! Husk at passe kattene. De skal have mad 2 gange om dagen. Nej, sådan skal de ikke. Og husk at nusse dem, ikke også? Nej, sød! Så! Tænk det sidste, jeg ser en stor fed sten på vejen. Søde, nej, du må ikke... Synes du gør det ikke? Jeg bliver så efter... Hvis du dør, skal jeg lade dig! Hvorfor kan vi lige pludselig begynde at køre hurtigt nu? Lige præcis... Nej! Det var... Så ved siden af mig, bare... nej, jeg dør også af sult lige om lidt. Gør du? Ja, jeg gør. Jeg kunne godt lide min dramatiske død. Ja, du ligger bare og slapper af. Kan du se, at du kører med? Ja, jeg kan se på din skærm. Hvis jeg ikke finder mad, så dør jeg. Du skulle fodre katten og alle den der dramatiske tale, jeg lavede til dig. Jeg dør også, altså. Så det er... Jamen, min dramatiske tale! Jamen, det kan jeg ikke rigtig garantere for. Det er... Der er et hus. Der er et hus. Hvordan har du det med at køre med en død sammen lige nu? Du er så død, ikke? At du sidder i vejen for håndbremsen. Godt. Lad os se. Min hunger er så lav, at jeg er ved at dø nu, så vi må hellere se. Der er en zombie herinde. Ja, det er fint. Der er en cheeseburger! Oh! What? Du overlevede? Det mener du ikke, vel? Stop. Glem, hvad jeg sagde. Du har accomplished life. Du har klaret livets mission. Du har kommet 6.000 meter væk næsten. Wow. Det havde været rigtig nice, hvis nu vi havde haft vores pistol! Der er vi nået langt!
Det lyder faktisk ret langt. Ja! Hold op med det her spil her, ikke? Det er virkelig skørt. Det er mega skørt. Og hvis skørt. I gerne vil se mere af det her spil her, så husk lige et kæmpe stort like og læg en kommentar med, hvor langt I er nået det her spil her. Vi vil i hvert fald hvile os nu. Det vil vi tage en rigtig lang lur, og så vil vi sige rigtig, rigtig mange tak for, at I så med. Og ja, bye bye!